Trallers. Hallo, Sæt, du står og stiller pæk. Hvad fuck laver Sæt, han rammer ham 16, hvad fuck laver Sæt? Sæt, hvordan kan det ramme mig, mand? Hvad jeg ved, jeg synes væk. Du løber ind foran mig, så kan jeg ikke skyde, altså. Hvem gør det? Hvem gør det? Er det mig, der gør det?